Elektronstrukturen 2,1 betyder, at der er 2 elektroner i første skal og 1 elektron i anden skal. Skallerne behøver ikke være opfyldt, før man begynder på en ny. Det er først og fremmest antallet af elektroner i yderste skal, der bestemmer de kemiske egenskaber. Grundstofferne i en gruppe ligner hinanden, fordi de har samme antal elektroner i yderste skal. Hver gang man begynder på en ny periode, begynder man på en ny skal. Alle grundstofferne i første periode har én skal, og dem i anden periode har 2 skaller, osv. For hovedgruppegrundstoffer gælder, at antal elektroner i yderste skal er lig med hovedgruppens nummer. Periodenummeret angiver nummeret på den yderste skal i det neutrale atom. Ædelgassernes atomer har et særligt stabilt elektronsystem. Elektronerne hører sammen 2 og 2 i elektronpar. De øvrige hovedgrupper danner som regel bindinger, så de opnår et elektronsystem, så det svarer til en ædelgas. Elektronerne deler sig i skallerne på en måde, hvor atomets energi bliver så lav som overhovedet muligt. På den måde bliver atomet mere stabilt. Eksempel nummer n kan rumme 2 elektroner, og første, anden og tredje skal kan der maksimalt være henholdsvis 8, 18 og 32 elektroner. Natriumatomet, som set til venstre, befinder sig i hovedgruppe 1, så den har 1 elektron i yderste skal, som også vist på billedet.